fandme ikke, om vi fandt min kanal. Ja, den tager vi lige igen. Hej, jeg kommer med tilbage til min kanal. I dag der skal jeg til store danser, der er sådan 2 timer tilbage til at komme op. Og jeg har Katrine med. Vi lige facetime med en af dem. Og det filmede jeg egentlig også, men det blev sådan en dårlig film. Fordi jeg synes, at jeg holdt min kamera eller min telefon forkert. Så er det rigtig fedt. Er det ikke mega irriterende, det der med sol? Streg der. Nå, men vi kan ikke tage det. Siger så. Ja, okay, men jeg skal nok filme mere derude, så vi ses derude, men yeah. Hvorfor ikke bare hive os derhen? Kom bag vi os. Det kan være, de sagde, at jeg først filmede derude, men de kører bag os derude fra vores hold. Hvis de gider at fokusere. Der. Og vi har lige vinket til dem. Har vi det? Ja, så hold jer. Ej, der er lige kommet make-up på make-cover. Nå, men nu filmer I hvert fald første sted, og lover jeg. Ja. Tryk. Vi er lige kommet ned i hallen, og vi er... Der er høj musik. Og det er mega fedt. Og Katrine, hun har lige filmet. Ja. Yeah. Og Pernille. Hvad så? Så. Men ja. Yeah. Så filmer jeg lige, hvor vi trætter og alt sådan noget der. At det der er lort. Yeah. Og så sådan en balkon. Ej, det er også simpelthen, at der er så dårligt lys. Men det er fordi, vi står nede i sådan en hjørne. Vi står lige ved muren, så sådan noget. Men ja, vi ses. Hej. Hej, jeg nåede ikke lige at filme. Vi har lige danset, så jeg lige skiftet vores stue. Det er sådan, hvor man er to. Mig og så en, der hedder Thea fra mit danserhold, så lavede vi sådan vores egen dans. Men det gik af fucking lort til, undskyld jeg bander, men det gjorde det altså. Okay, det var mærkeligt. Men det gik så fucking ring, altså. I meningen der skal vi lave sådan en trick, hvor jeg sådan går, eller sådan mærkeligt, hvor jeg går på dem. Og fordi de blev rykket om, så skulle jeg så gå til højre, stå for venstre. Og der havde vi så ikke lige noget øve, fordi Katrine havde ondt i armen. Nej, det er ikke derfor. Du gik bare. Jamen ikke nu, men til træning. Ja, det er bare fint. Og så vi har bare fik vi ikke lige øvet det, og så og så gik de bare lort til, så vi beder bare til, at vi kommer i finalen. Selvom det gik jeg lort til. Men så skal jeg nok finde finalen, hvis vi kommer. Og så finder jeg også lige vores stue, hvis jeg husker det. For jeg husker, glemt. Det var ikke, fordi jeg ikke gad det, fordi jeg glemte. At filme. Du står bare og taler lidt for dig selv derovre. Hallo, mand, ja. Der er sådan en badass-pæl. Hej! Wow! Oh my god! Can you feel when it's smoking blood? Can make you feel? Chris.
stuen. Og vi beder til, at de gør mig på en etter. Og det er også sådan, at jeg så kom jeg hjem, og jeg synes, jeg sagde, at vi kom på en etter. Og jeg er... og jeg er træt, men ikke sådan hardcore. Min mobil gik så død, så jeg kunne ikke lige filme, hvor vi sad, så vi sidder sådan i gaden. Ja, jeg tror, jeg og så sidder vi simpelthen lige og sidder nakker ad, og de har lige fundet noget indvold og lort til, fra en ulvæg, så det er det. Og den hedder Michael Ip, han er far til en danser, han hedder film. Det er faktisk ham, der filmer det der længere. Men det var altså alt for i dag, og ja, så er der kun én ting at sige, og det er... Ses.